Can you do it to her now when it's recording? Hi. Hello? Prøv lige at høre. Prøv lige at høre. Undskyld, jeg ved ikke, hvad der sker for hende. Hun går fuldstændig i selvsving lige nu. Ja, men det er godt, så du Malene, lad den være. Så er du på vej hjem? Okay. Okay. She's got something in her mouth. Okay, men, så det er ikke noget, du har, eller det er noget, de skal selv købe, eller hvad? Ja, okay. Det var godt. Okay, vi ses. Ja. Pas på dig selv. Kør forsigtigt. Okay. Hej, Skan. Hej. Freja, hvad sker der for dig? Jeg vil lige